Vores overordnede formål det er at forstå kolalampen, og det vil vi gøre ved at undersøge den og for at se, hvordan lysstråler de opfører sig, når de rammer et spejl og når de rammer plastklodser af forskellige slags. At tegne teoretisk strålegang i colaflasken og at undersøge kolalampen via en laserstråle. Men før vi kan komme i gang med det, skal vi lige vide lidt om lys. Lys det består af elektriske og magnetiske svingninger. Lys er derfor elektromagnetiske bølger, så lys har altså mange af de samme egenskaber som bølger. Lys bevæger sig med en utrolig fart, 300.000 km i sekundet. Og grunden til, at vi kan se lys i forskellige farver, det er, fordi at lyset har forskellige bølgelængder. Den strålegang, vi så vil tage udgangspunkt i nu, det er den her strålegang, som der er markeret med sort her. Det første vi gør, det er, at vi finder, indfaldsvinklen, og det står meget utydeligt her, men den er på 64 grader. Så det næste vi skal, det er, at vi skal finde brydningsvinklen, og brydningsvinklen, den kan man finde ved at bruge brydningsloven, og det er den, som vi har hernede. Så siger vi sinus til 64 divideret med sinus til brydningsvinklen lige med 1,33, og det får vi så til 42,5 grader. Og så ved vi nu, at vores brydningsvinkel den ligger på 42,5, hvilket fører linjen hernede, eller strålegang hernede af. Grunden til, at det her 1,33, det er brydningsindekset, når man går fra luft til vand. Når vi så fortsætter strålegangen hernede til, så har vi målt, at vi får en vinkel på 60 grader, og vi ved, at når vinklen den bliver over, eller når den er over 48 grader, så opstår der total refleksion, hvilket så betyder, at vores vinkel så kører videre hernede af, eller vores strålegang kører videre hernede af. Det der sker her, det er, at indfaldsvinkel er lige med udfaldsvinkel, hvilket vil sige, at den vinkel, der ligger her, den ligesom bliver spejlet. Det er godt nok en lidt dårlig, linjen er lidt dårligt tegnet, så det ligner ikke, den bliver spejlet, men den bliver rent faktisk spejlet nedad her. Hvis vi fortsætter vores strålegang til at kigge hernede, så har vi nu en indfaldsvinkel på 26 grader, og vi skal nu finde brydningsvinkel igen. I stedet for at det bare brydningsindekset, det er ikke længere på 1,33, det er nu ændret sig til at være 1 divideret med 1,33, da vi nu ikke går fra luft til vand, men fra vand til luft, hvilket cirka giver et brydningsindeks på 0,75. Men det betyder så, at vi får vores brydningsvinkel til at ligge på 35 cirka, 35,5, og det er så den brydningsvinkel, vi kan se, der kommer her. Det der er sket hernede, det er faktisk, at vi kommer til at lave en lille fejl, dengang vi tegnede tegningen. Der har vi egentlig lavet en forkert udregning. Vi kommer til at regne ind i stoffet, i stedet for at regne ud af stoffet, hvilket har givet os en vinkel på de 35 grader her cirka. Den skulle dog have givet os en vinkel på 19,25 grader i stedet for, og det er fordi vi kom til at sige sinus til 26 divideret med sinus til brydningsvinkel, men vi skulle have gjort det, som man kan se her, og det havde så givet os en indfaldsvinkel på 19,25 grader. Og for at finde vores brydningsindeks, som er n, så skal vi bruge vores v, som er farten i vores materiale, og c, som er lysets hastighed i vakuum. Og herefter skal vi kigge på brydningsloven, som er n 1,2, og den er det samme som hastigheden for vores første stof, divideret med hastigheden for vores andet stof, eller brydningsindekset for vores andet stof, divideret med brydningsindekset for vores første stof. Det er jo bare, ligesom det gamle, jeg siger bare alt det der. Og hernede har vi et eksempel, hvor vi går fra luft til vand. Og her har vi vores brydningsindeks for vand, som er 1,33, divideret med vores brydningsindeks for luft, som er 1. Og det giver os altså et brydningsforhold på 1,33. Hvis man i stedet skal ud af stof, så skal man bruge n til 2,1, som er det samme som hastigheden for vores andet stof, divideret med hastigheden for vores første stof, eller brydningsindekset for vores første stof, divideret med brydningsindekset for vores andet stof. Og her har vi et eksempel igen, hvor vi går fra vand til luft, og har vi
brydningsindekset for luft, som er 1, divideret med brydningsindekset for vand, som er 1,33 igen, og det giver så et brydningsforhold på 0,75.